Vi skal ud og rejse i dag. Vi skal til Belgien. Jeg lige stoppe, som I nok kan se. Jeg ligner en hulemand. Jeg var faktisk på vej i bad, men jeg tænkte lige, at jeg kunne lave en fed morgen transition. Hvor højt jeg bliver efter, jeg er godt klar. Så det starter vi dagen med i dag, før vi skal ud og rejse. Vi skal køre lige her med en anden team. Og så siger vi, så kommer sådan en fed fake transition nu. 3, 2, 1. Det var vist ikke lige mig. Så, klokken er nu 10:09. På sådan en rejseblog her, som nok kommer til at vinde om den om Skotland i virkeligheden, som I også burde se, hvis I ikke har set den. Vi skal kun være afsted her i 4 dage her i påskeferien sammen med min familie. 4-5 dage, tror jeg, så det er ikke særlig lang tid. Men eftersom jeg også kun skal være afsted så kort tid, så gider jeg ikke også til at vise, hvordan man pakker. Selvom det faktisk måske kunne være godt til sådan fyld, altså sådan rent længdemæssigt, vil det være nemt at have 2 minutter, hvor jeg viser, hvad jeg pakker. Men jeg tænker nok, at den her vlog skal blive fyldt op med noget andet, og nok skal komme til at vare lang tid nok i forvejen. Så det har jeg altså ikke tid til at bruge tid på. Jeg skal til at spise morgenmad nu, så kører vi. Klokken er 9:30, den 1. april. Det kan være, at vi skal lave en aprilsnar ting i dag. Skal vi det, Lily? Hvad er din forventning til den her tur? At den bare bliver amazing. Vi har lige været i lavkagehuset. Første taste test på turen. Den er god. Ja. Den er også stor. That's what she said. Vi har også købt sådan en her. Jeg fik simpelthen lov til at komme først af flyet. Vi er nu ankommet i en bus. Vi er lige kommet ud af lufthavnen. Lufthavnen er lige her. Vi skal til at køre en time med bus. Og lige hurtigt, så var flyveturen okay. Som I måske har hørt, så kom jeg først ud af flyveren. Det var fordi, jeg sad allerforrest på den første række. Det vil sige, at jeg havde en masse benplads, som I kan se her. Dog kan jeg ikke anbefale ellers, fordi man ikke har min taske eller noget som helst. Så det er en speciel oplevelse, men så har jeg også prøvet det. Og imens vi lige skal køre i bus her, jeg gider ikke lige filme, at vi rejser osv. Så tænker jeg lige, at der kommer en hurtig fakta om Belgien, så vi lige kan lære lidt også i den her blog. Så der også er en form for farvesubstans. Belgien. Landets flag er sort, gul og rødt. Ikke at forveksle med det tyske flag, som er sort, rødt og gul, altså en anden farvekombination. Landet ligger her midt i Europa, over Frankrig, under Holland, og deraf kommer sprogene, altså også man taler i Belgien, nemlig fransk, nederlandsk og flamsk, som er en dialekt. Hovedstaden er Bruxelles, og det er altså også der, vi skal hen. Der bor 11,5 millioner indbyggere i Belgien, hvoraf 1,2 millioner af dem bor i hovedstaden Bruxelles. Kigger vi på Danmark og Belgien, er Danmark altså 1,4 gange større end Belgien. Dog har Danmarks landshold ikke Lukaku på deres hold, og det er lidt ærgerligt. Det var lige nogle hurtige fakta her. Nu tilbage til vloggen. Første klassisk belgisk burger her ved Benny's Burgersted. Men nu er det tid til at komme til lejligheden. Okay, vi er ankommet til lejligheden. Det ligner lidt sådan hotelagtigt, men det er altså en lejlighed. Vi trænger her. Vi bor på Anvers 2. Jeg kan ikke fransk. Når man kommer ind, er toilettet til at starte med kedeligt. Så går man videre her ind i stuen. Her er køkkenet. Det er sådan en flot køkkenalrum. Vi er altså kun 4 sted, så der er masser af plads i den her. Når vi kommer ind her, det ene værelse til 2. Badekar og det andet værelse. Yes! Så dagen i dag, så klokken er lige nu 4:30, den 1. april som sagt. Umiddelbart indtryk er, at Belgien er, eller vi er jo i Bruxelles faktisk. Der er lidt meget slumkvarter over det her. Derudover så... Lille, du er så mærkelig. Derudover så skal vi ikke så meget i dag, vi skal lige handle ind, så vi har de basale behov, hvis man kan sige det. Men ellers så tror jeg ikke, gider at filme så meget med i dag. Vi kommer videre til dag 2, tror jeg. Det er dag 2, og vi skal ud og kigge på nogle forskellige ting. Man skulle tro, at vi var i Danmark på grund af vejret, men vi er altså i Bruxelles. Tro det eller ej.
midt i centrum, downtown. Vejret er gråt, overskyet, men vi er også i april. Hvad er det ikke, vi siger om aprilvejret? Vi kender alle forårsvisen. April er ikke til at stole på. Hver dag, den tager en ny kjole på. Så det er lidt ærgerligt. Klokken er 11, så vi skal simpelthen afsted. Kom med. Kom, så stop. Lige nu prøver vi at finde ud af, hvor vi skal hen for at komme i metroen. Det er et mareridt, eftersom alt står på enten fransk eller noget, der ligner hollandsk. Altså den dialekt, tror jeg, der hedder flamsk. Så vi kan ikke helt forstå noget som helst. Der er ikke noget på engelsk. Vi kan i hvert fald høre tog, så det er et godt tegn. Vi kan se her. Stockel, Stockel. Vi er altså midt i et indkøbscenter her, som I kan se. Og midt foran os, der er en... Ej, det så jeg godt. Som I kan se her, midt inde i indkøbscenteret, der er altså lige en boksetræning i gang. Det er meget sjovt. Det er ærgerligt, det er gråt vejr. Men den kan sidde være pisseflot, hvis der er solskin. Men sådan er det jo. Okay, her hvor vi står nu, det er en slags triumfbue. Mia film i rundt. Hold da. Hvis de filmer de der crackheads, der står der. Det er lige lidt historie i Belgien, som man også lærer noget, for det er vigtigt i den her vlog. 1880 er det her bygget i under kong Leopold den anden. Nogle kender ham måske som morderen af Kongo. Også ham, der var med til at kolonisere store dele, eller det var så Kongo. Men ja, flot sted. Ikke så meget at se, eller ikke så meget at vise, udover at flotte bygninger. Personligt vil jeg jo sige, at man godt kan undre sig over, hvordan den her park stadig står. Er der stadig en ting, når den burde blive cancelled, eftersom kong Leopold blev dræbt? Du kendt for at dræbe mellem 5 og 10 millioner kongoneser. Altså, vi taler en killing spree højere end Hitler her. Altså, virkelig mange. Her kan man altså også tale om, at han virkelig bare travlt med bare stikke og dræbe. Altså, det er mange mennesker. Men det er godt klaret, for han blev kun 43, så han har været hurtig. Som sagt har det med sproget skabt en del problemer i og med, at det er fransk og flamsk, de snakker her. Selvfølgelig også en smule tysk og så videre. Men jeg kan desværre ikke snakke andet fransk end prøve sådan en rød trepar. Men heldigvis så har vi nogen her, der kan snakke. Hvad er det, I kan sige? Enchanté. Og Mia, hun kan også sige noget med en sort hest. Hvad er det, Mia? Hvad er det, du sige? Du er Tu es en cheval noir. Hvad betyder det lige? Du er en sort hest. Yes, meget brugbar. Det hjælper ikke meget. Hold op, den er i fokus. Klokken er nu 1:30, og vi er på vej derned for lige at spise lidt frokost, eller finde lidt frokost. Så vi er på vej lige herned. I skal lige sige noget fantastisk, jeg lige fandt hernede. Man kan altså få ris. Rismælk. Eller en eller anden form for risdrikkelse. Lige noget for mig. Godt, klokken er 1:30. Vi skal til at spise frokost. Og vi holder lige pause. Jeg kommer stærkt tilbage efter pausen. 2 hours later. Jeg går herhen. Prøv at se den her. Hvad er det, det er? Er det bare, det er en statue, eller? Ja. Den skulle åbenbart være helt vildt kendt. Hvad hedder den overhovedet? Mannequin Piss. Mannequin Piss. Så den er... Ej, hvor nice. Super. Den er helt andet at gå og filme her i gaderne i Skotland, skulle jeg sige, i Belgien. Af den grund, at det er andet, og folk ikke kan forstå mig. Jeg kan jo sige hvad som helst, uden nogen ser på mig. Altså, ser de så på mig andre grunde, det er, at jeg taler et andet sprog, så går med sådan en kamera her. Men det giver en helt anden fornemmelse for mig, for jeg synes stadig, det er grænseoverskridende, når jeg går og filme her i offentligheden. Men det er bare på sig, når folk ikke fatter, fanden jeg siger. Det var lige sådan en opbetaling til jer, der tror, at det er nemt for mig. Det er det slet ikke. Jeg hader det stadigvæk, og jeg elsker det samtidig. Man kan næppe sige Belgien uden at sige pizza. Så derfor så er vi lige nødt til at bestille det til aftensmad i dag. Sådan ud. Belgisk pizza. Det er jo noget af det, de er kendt for i Belgien, pizza. Ud af 5 belgiske vafler, der får den 4. 4 belgiske vafler får den her. Den er god. Som I måske har lagt mærke til på de andre optagelser, så har der været helt hvid himmel. Der har været overskyet, men første gang er der i dag blå himmel, så det bliver luksus. Men lad os komme ned mod de belgiske gader. Yes, lige nede på gaden. Som sagt skal vi metro hen til det sted, vi skal. Så ja, lad os bare gøre det.
vi skal til at se. Det er altså en mini, ja, det er det så ikke særlig mini vel, men en slags miniby af Europa. Ligesom den i Legoland, hvis man har været der. Bagved os, der er sådan et planetarium, så det er derfor, der er et kæmpe atom i baggrunden. Og her har vi den lille havfrue, malplaceret midt i Nyhavn. Lidt urealistisk. Det er altså bare, vi kan se her i baggrunden, en masse bygninger, kendte monumenter i mini-udgave. Og deri kommer navnet også Mini Europe. Ganske passende, kan man godt sige. Så kommer der selvfølgelig også nogle små rotter der, der styrer det hele. Det er lidt ærgerligt, men fantastisk at se på. Der kommer en lille collage herfra, men jeg gider ikke filme hver eneste lille ting. Selvom det er fantastisk spændende at se på. Altså også en af de topattraktioner her i centrum. Måske står vi faktisk lige der. Og som I kan se nu, står jeg foran det i real size. Det er altså det her, vi så, eller det vi ser lige nu, faktisk, for det tror jeg bliver optaget meanwhile, det her. Det er altså det her, som jeg står midt i nu. Det er det, vi ser i mindre miniatyrtilstand. Vi kan lige tage en sammenligning om, hvor meget det ligner i virkeligheden. Her er miniatyrudgaven, og der er virkeligheden. Allumage des ERP, décollage. På det der miniatyrsted. Fritter uden salt. Og så verdens slatteste cheeseburger. Altså er det ikke det, smager sådan noget veggie? Det smager af kødboller. Jeg får en ud af hy. Oven på den rædelige burger, den her, det må altså være den ringeste burger, jeg nogensinde har smagt. Great taste står der, det passer i hvert fald ikke. Hvis der er noget, Belgien er kendt for, Bruxelles, så er det der donuts, vi skal prøve at smage dem. Chokolade. Man kan godt lige gale by med dem. 3/5. Ja. Hvis der er noget, de er kendt for i Belgien, så er det der skumfidus donuts. Det er det vist det første, man kommer i tanke om. Vi går om 3/5. Hvis der er noget, Belgien er kendt for, så er det der croissanter. Rigtig god bæresjæl her. I kan se lufthullerne, det hedder bæresjæl. 4/5. Mange af tingene nok, skal vi ikke se Europaparlamentet? Og jo, selvfølgelig skal vi det. Det er det, vi skal have nu. Nok det, Bruxelles, Belgien er mest kendt for. At have Europaparlamentet, simpelthen jeg ikke ved, hvad det er. Det er jo bare ligesom Folketinget, bare for medlemmerne af Europaparlamentet af de 27 EU-lande. Det er også steder, hvor folk tager beslutninger på EU's vegne. Så var vi lige inde i EU-parlamentet. Vi tænker, hvor er videoen derfra, Martin? Der kommer lige et par billeder her. Men så gad jeg egentlig ikke filmen, fordi det var ikke andet end den der sal. I kan få tre hurtige facts. Grundlagt 1958 til det her. 705 medlemmer er der af EU-parlamentet. Repræsenterer omkring de 450 millioner borgere, der er i EU-landet tilsammen. Der sidder 14 danskere derinde endnu. Ja, jeg tror, det var tre ting. Så det var meget spændende. En must-see. Hvad rater i EU-parlamentet? 2. Her kan vi se The City of Brussels bagved os er et Paris i jul. Og jeg tror, vi skal tage det op nu. Det er ud til den der atomic, der er ude for vores lejlighed. Vi bor i bygningen der. Der er sådan et hindbærtræ her. Rigtig blokkervenligt. Tårn. Alle har prøvet den her app, hvor man skal bygge et hus højere og højere op på etagerne. Og misser man etagerne, så bliver blokken selvfølgelig mindre og mindre. Okay, klokken er nu lidt over 8. Vi brugt, tror jeg, halvanden time derinde for 100 kroner. Jeg endte med at prøve den der omkring 10 gange. Jeg vandt 2 gange, og de resterende 8 gange manglede jeg kun en etage for at vinde. Lidt close. Der kommer en video af det her.
Ja, vi endte med at få 300 tickets til de der, så det var nok til fire små kasser Pringles. Ganske fin oplevelse, meget sjovt, og nu skal vi også spise aftensmad. Vi skal altså mad fra sådan et kebabsted, det har vi fået næsten hver aften. Vi er ikke sådan nogle madelskere, som vi skal bare have noget. Brødren. Men jeg tror også, det er det sidste, jeg filmer i dag. Vi skal ud og rejse i morgen, eller vi skal gå og rejse. Vi skal hjem i morgen. Morgen tidlig allerede, vi skal afsted klokken 8. Så det er lidt meget tidligt, men ja, vi ses i morgen. Det var meget blog-arvigt sagt. Vi ses i morgen. Klokken er nu lidt i 11, og vi er der i lufthavnen. Jeg kunne ikke lige filme turen hen, for jeg havde det utroligt dårligt. Til og med, at jeg kender mig bedst, I ved mig af transport. Vi er slet ikke gode venner. Jeg har været den store taber igen af en midterplads, og så med at jeg tænker, ah, så slemt er det ikke. Når man er kommet til det punkt, hvor man er så bred, som jeg er, så er det, at jeg kan ikke sidde sådan her normalt med skulderen tilbage. For min skulder kommer til at støtte på deres hele vejen, så jeg bliver så sidde med skulderen sådan her foroverbøjet. Så det vil sige, at det bliver en utrolig nederen tur endnu en gang. For jeg sad altså i midten på vej hen. Som sagt var vi ude at shoppe i går, og jeg fik købt den her Ibiza jakke. Og man skulle selv tage de her tags af, der gør, at man kan stjæle dem, så de bipper i maskinerne. Men vi fik så kun taget et af dem af, som I kan se her. Men det opdagede jeg først i dag. Så det betyder, at hver eneste scanner, vi går igennem her i lufthavnen, det vil sige næsten hele tiden, når man skal igennem alle de her butikker ind i gaten der, så bipper den, og det er pisseirriterende. Så den bipper hver eneste gang, og det er fordi, jeg har det her tag, og jeg kan altså ikke få det af. Så det er lidt træls. Nu er vi altså kommet helt hjem. Der blev ikke meget film på hjemturen, men det er ikke fordi jeg tænker, at det er noget, I sådan helt vildt gerne vil se. Ellers så må jeg så lige skrive, så kan jeg godt lige sende jer noget footage af hjemturen. Skriv også lige gerne i kommentaren, hvor du har været henne i din påskeferie. Derover vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Håber, I vil like og subscribe. Hvis I ikke allerede er subscribed, så please gør det. Please, please, please. Vi er på 135, og vi vokser eksponentielt. Det er super godt. Like videoen, hvis I gerne kunne lide den. Det var en hyggelig vlog. Håber jeg, I synes, den blev måske lidt lang. Jeg er lidt i tvivl om det. Men i hvert fald, love you guys. As always.